Forestil dig, at du er hende. Livet er, for nogle mennesker, pinligt. No. I think she's having a seizure. Ydmygende. Farligt. Fordi de har epilepsi. What you just saw now was 3 different seizures, all caused by the same thing. Too high, too long, and too rhythmic bioelectrical activity in the brain. I en hjerneundersøgelse, et EEG, svinger hjernebølgen normalt arytmisk og med moderat styrke. De skal forstærkes meget kraftigt for overhovedet at kunne ses. Each line in this EEG cut depicts the average cell activity in the immediate vicinity of a measuring point on the scalp, standardized in the International 1020 system, which is this. To generate activity, there are 2 kinds of chemicals in the brain: inhibitory transmitters and excitatory transmitters. Inhibitors block signals and, surprise, excitatory transmitters release them. Når hjerneceller bliver overstimuleret, reagerer de som Mentos og Cola. De koger over. I EEG viser det sig som en elektrisk storm i hjernen med hurtigt højspændte rytmiske tog af signaler. Heldigvis kan personalet reducere følsomheden. Alle områder er påvirket, hvilket betyder, at personen er bevidstløs. Dette mønster, spikes and waves, er kendetegnende for epilepsi. Anfaldsaktivitet er særdeles energikrævende og afspejles i EEG-aktivitetens størrelse. The brain functions at its best with a certain level of activity, and higher levels can directly or indirectly damage it seriously. Når der optræder en elektrisk fejl i signalerne, vil hjernen omgående iværksætte sin egen førstehjælpsprocedure. Den vil gå på nødblus og begrænse skaden mest muligt. Hjernen slår fra, helt eller delvist, for at stoppe anfaldet. For at sikre hele organismens overlevelse med mindst mulig skade, kan det være nødvendigt at nægte intellektet kontrol over kroppen. Sår heler, det gør hjerneskader ikke. Efter at alle de livsvigtige systemer er blevet beskyttet, begynder hjernen at oversvømme sig selv med kemikalier, der er designet til at hæmme aktiviteten mellem cellerne. De kaldes de inhibitoriske signalstoffer. Det er derfor man kan se, at ryggen fortager sig i et tonisk-klonisk krampeanfald efter de første voldsomme kramper. Nu genopretter hjernen sine systemer. Det gøres bedst under søvn. Det betyder ikke, at personen fungerer normalt igen, når hun vågner op. Det kan tage et par dage at komme sig helt efter bare et ukompliceret tonisk-klonisk krampeanfald. Dog sker det en sjælden gang, at et anfald får en dødelig udgang. Det er en lille risiko, men den er der. Hence we are, as patients, dependent on help from others if we have a seizure in public. Så let er det. Tak for hjælpen.